Hej alle sammen, jeg hedder Hans. Jeg bor i en lille flække, der hedder Norup, cirka 20-25 km nord for Randers, sammen med en dejlig sambo, to unger, hund. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at gøre opmærksom på mig selv i forbindelse med blandt andet jeres stilling på jeres plejecenter. Jeg tror, jeg vil befinde mig i rigtig godt selskab med en masse ældre mennesker. Jeg tror, jeg har noget at byde på, både kulturelt og samværsmæssigt og socialt. Jeg kan godt være lidt en pjattegøj, men jeg kan også være alvorlig en gang imellem, sjældent. Så jeg vil gerne anbefale mig selv til den pågældende stilling, og jeg ser rigtig meget frem til at høre fra jer.